Vi havde fanget Brian Rice efter koncerten Under the Rainbow. Og hvordan har du det efter den her optræden og folk, der sang med på dine sange? Jamen, jeg er simpelthen flyvende. Jeg har det virkelig godt med det, fordi at, jeg havde faktisk, det er sjældent, at jeg er nervøs før koncerter, fordi jeg har lavet koncerter i 13 år. Så bliver det, og faktisk har jeg det jo bedre, når jeg står på scenen, end når jeg ikke står på scenen. Men når jeg som i dag skal synge en ny sang for første gang, så kan jeg altså godt mærke, at det koster lige sådan lidt ekstra. Og det er ikke nogen dårlig følelse, men det er sådan en forventningsfølelse, som fylder rigtig meget. Så da først den nye single var overstået, der var jeg flyvende. Ja, vi fik fornøjelsen af at høre din nye single. Kan du fortælle lidt om den? Ja, den er. Jeg udgiver mit 6. album her 1. september, og det er en EP med 6 numre. Hvor skal jeg starte? Jeg har jo turet med mit Hear Me As I Am album i 2 år nu. Og Hear Me As I Am albumet er meget positivt og handler meget om lykkelig kærlighed og meget om sådan nogle gør det selv-agtige emner og sætte sig selv i førersædet og så videre, ligesom Beat of My Own Drum, som jeg også spillede op. Og alt imens jeg har siddet og snakket om alle de her positive og dejlige ting, så er det som om, at der har siddet en lille djævel på skulderen af mig og sagt, men det modsatte findes også. Og jeg kunne mærke, at jeg blev nødt til at have noget ligevægt, hvad det angår. Så selvom jeg er meget, meget lykkeligt forelsket og har min dejlige familie og et utroligt dejligt liv, så har jeg skrevet 6 meget dystre kærlighedssange, som ligesom på en eller anden måde, at jeg blev nødt til at skrive for at få noget ligevægt. Og så for at komme tilbage til singlen, så er den her jo så en af dem, og den handler om lysten, om den sådan kødelige lyst. Den hedder Tell It To My Body, og som jeg sagde derude, så er det jo sådan, at nogle gange så vil hjernen og hjertet noget andet end kroppen vil. Og det er det, som den her sang handler om. Og vi har jo allerede fået lov til at se coveret, og der kan man faktisk også godt fornemme de her følelser her, du nævner. Og dit hår er jo også blevet farvet, så det passer til coveret. Kan du fortælle lidt om, der er en kunstner, der har lavet det her meget kunstneriske portræt? Ja, jeg var for nogle år siden på en smuttur til Malmø med min kæreste Mads og vores gode veninde Søs Finger. Vi skulle over på en lille hyggetur og sidder på en café i Malmø, hvor der er udstillet nogle malerier. Og der falder jeg bare pladask forelsket i en hund med en kasket på. Og ender simpelthen med at købe den og tage den med hjem fra den her café. Og den har så hængt i vores hjem i nogle år. Og jeg har flere gange tænkt, hvor kunne det være sjovt at få malet noget af den her kunstner. Så jeg har simpelthen fundet ham på Facebook og spurgt ham, om han ville male mit cover. Og det var en udfordring, som han hjertens gerne tog imod. Og han siger faktisk nu, at det portræt, som han der har lavet, er hans bedste portræt nogensinde. En svensk kunstner, der hedder Sam Persson. Og nu er det kun singlen, du har, eller den nye EP, du har gang i øjeblikket. Ved du også, har gang i en musical, hvor du faktisk spiller Ole Henriksen. Kan du fortælle lidt om den rolle? Jo, faktisk i den her uge i Pride-ugen, der har vi vores første prøver på I Love It In Concert, som det hedder. Og det er rigtig nok en nykomponeret musical, som handler om Ole Henriksens liv. Men det er ikke en musical, som man forstår den. Altså, vi er ikke kostymer, og vi spiller ikke rollerne. Vi synger Oles liv med et symfoniorkester i ryggen. Så det er en meget faktisk rørende og meget bevæget musical, som handler om alt, hvad Ole har været igennem for at nå dertil, hvor han er nu. Og det er den største udfordring, jeg har været ude for i min 13 år lange karriere.
Fordi lige pludselig så skal jeg ikke synge popmusik, og det er ikke mig, der bestemmer tempoet på scenen. Jeg skal bare følge en dirigent, og det er så det, jeg er i gang med at lære i den her uge. Det er sindssygt spændende. Here tonight.